Mine damer og herrer, velkommen til FN Amnesty Festival. Der er en lille programændring. Axel Strøby har desværre måttet sende afbud på grund af sygdom. I hans sted vil Lars Lunø sammen med Lone Hertz læse fangebreve fra mange lande. De skal høre uddrag af en række breve, skrevet af samvittighedsfanger og af deres familier. Af citaterne her vil det ikke fremgå, hvorfra brevene stammer fra, da det ikke er det væsentlige. Den alt overskyggende hovedsag er, at man endnu i dag fra alle kanter af verden skriver og afsender sådanne breve. Udateret brev. Der blev ikke givet nogen begrundelse for aktionen. Ude af stand til at sætte mig til modværge ved at føre til politistationen. Holdt indespærret i 3 dage og derpå ført til internatet. Der var ingen tid til at træffe nogen ordning med familien. I lejren bor vi 24 personer i hver barak. Vi sover på gulvet. Min familie er ude i vanskeligheder, i det min kone er arbejdsløs. Og for at gøre det hele endnu værre, havde jeg selv ved min arrestation været uden arbejde i 3 år. Mad er et problem, og klæder det samme.
For øjeblikket venter min kone et barn. Jeg ved ganske simpelt ikke, hvad jeg skal stille op med de problemer, der følger med et nyt barn. Udateret brev. Min mand havde en lille butik, som vi opretholdt livet med, indtil han sidste gang blev arresteret. Da han kom tilbage, var butikken tom, fordi jeg var på hospitalet. Havde måtte lade nogle drenge klare butikken, og den var i frygtelig dårlig stand. Han prøvede at få den i orden, men var knap begyndt, før han atter blev arresteret. Så forretningen drives nu af andre. Jeg har 5 børn, men min sygdom er det, der bekymrer mig mest, og jeg kan ikke klare mig selv. Hvis Gud kan hjælpe dem og være med dem og opmuntre dem i deres venlighed mod mig, kan jeg kun være dybt taknemmelig. Jeg er meget lykkelig for at være kommet i forbindelse med deres bevægelse. Jeg kendte den ikke før. Udateret brev. Jeg er taknemmelig for den venlige interesse, hvormed de alle har omfattet mig, fra jeg blev arresteret og fængslet for cirka 6 år siden. Som de sikkert ved, blev i henhold til de krigslove, som regeringen udstedte, uden hensyn til det faktum, at lov og orden synes at herske over alt i landet, tusinder af mænd og kvinder fra alle livsområder, som for eksempel fagforeningsfolk, journalister, politikere, arbejdere, bønder, købmænd, rigsdagsmedlemmer osv. osv., kastet i fængsel. Endnu i dag sidder stadig de fleste af disse folk i forskellige fængsler ud over landet, og krigslovene er stadig i funktion. 22. marts 1966. Min mand har givet mig deres brev. Jeg er dybt rørt over dette bevis på interesse og sympati og dette udtryk for international solidaritet. Det er for mig og mine 9 børn en værdifuld støtte i den ulykke og sorg, som vores familie har lidt under i mere end et år. Min mand, som er alene om at forsørge familien, blev arresteret den 26. februar 1966. En cirka 100 mennesker, mænd og kvinder, blev arresteret samme dag og de følgende dage. Den 14. marts 1965 blev i fortsættelse heraf 3 mænd ført bort. Januar 1965. Jeg er meget taknemmelig for deres brev og den hengivenhed, de viser for mig. Jeg er professor i geologi. For 5 år siden, i 1960, deltog jeg i en geologisk kongres i København og bevarer fra den tid gode minder om deres dejlige Danmark og andre skandinaviske lande. For 2 år siden blev jeg arresteret sammen med mine kolleger, stiftere af vort lands frihedsbevægelse. Desværre kan jeg ikke give dem yderligere detaljer, hverken om mit eget personlige og sociale liv eller mine kollegers. Udateret brev. I mine hænder har jeg hilsner, som er kommet fra personer i mange lande og fra mange egne. De aner ikke, hvor taknemmelige jeg er for dette. At vide, at der er mennesker, som tænker på, hvad vi har lidt for så ren og hellig en sag som retten til at have en mening og en religion, er noget, der giver os håb, selv bag disse gitre. Deres eksempel hjælper med til at give en uvurderlig opmuntring til mennesker, der tænker som de selv, men uden at kunne give udtryk for det. Må Gud bevare denne rettighed for dem, og må de selv vogte den som den kosteligste værdi. Min dødsdom er netop blevet ændret til livsvarig indespærring. Jeg er derfor, sammen med 158 andre, blevet flyttet til et andet fængsel, hvor vi deler et rum, der lige akkurat er stort nok til vores madrasser. Vi laver selv vores mad over en kulild i dørens tremmer, og det er et særligt privilegium for os i dette fængsel. Jeg er gift med en ung og smuk kone. Vi har en dreng på 6 år og en pige på 4 år. Fysisk og åndeligt søger vi at holde os i form. Vi gør gymnastik, og vi læser, navnligt vort lands mere end 1000 år gamle poesi, for som for os er en erstatning for musikken, som vi ikke må få. Vi ved, at det er blevet vort lod,
som det i mange lande har været andres før os. At betale den uundgåelige pris i kampen for frihed og fremskridt. Vi prøver at bære vores skæbne med klogskab og mod. 7. september 1964. Deres brev af 25. august sendte en stråle af menneskelighed og håb til min ensomme celle og sjæl. Så længe der findes arme som deres til at holde frihedens fakkel højt, og viljer som deres til at overvinde alle hindringer i kampen for bevarelse af menneskeværdigheden, vil håbet for menneskehedens fremtid stedse brænde klart. Di Giordano Bruno
Netop i dag, for 20 år siden, vedtog de Forenede Nationers Generalforsamling verdenserklæringen om menneskerettighederne. I dette betydningsfulde dokument formuleres menneskerettighederne og de fundamentale frihedsrettigheder som et fælles mål for verdens folk. Erklæringen fastslår, at mennesker er født frie og lige i værdigheder og rettigheder. Den fremhæver retten til livet, til den personlige frihed og sikkerhed, princippet om lighed for loven, beskyttelse mod vilkårlig og uretfærdig retsforfølgning, retten til frit at tænke og tale, og retten til arbejde og undervisning. Disse rettigheder tilhører et hvert menneske. Det er et kernepunkt i vort demokrati, ja, i selve vort menneskesyn, at vi har ikke lov at tage disse rettigheder og friheder fra noget menneske. At det er sådan, det har mennesker egentlig altid vidst. Og det er også før kommet til udtryk, men sidst og klarest i erklæringen fra den 10. december 1948. Og derfor er denne dag nok værd at fejre. Men selve menneskerettighedserklæringen er blot en højtidelig erklæring, hvor i nationerne opfordres til at respektere disse rettigheder. Den har ikke i sig selv nogen juridisk bindende kraft, og derfor er det uhyre vigtigt, at verdenserklæringens bestemmelser omsættes i juridisk forpligtende overenskomster imellem staterne. Og det første vigtige resultat af verdenserklæringen er derfor nok den europæiske konvention om beskyttelse af menneskerettighederne og de fundamentale frihedsrettigheder. Denne europæiske konvention blev vedtaget den 4. november 1950 i Rom. Her er de deltagende staters forpligtelse til at overholde menneskerettighederne udtrykkeligt fastslået. Og det er for eksempel med hjemmel i denne konvention, at Danmark sammen med Norge og Sverige har indklaget den græske militærjunta for Menneskerettighedskommissionen i Strasbourg. Og der er for mig ingen tvivl om, at den omstændighed, at det har været muligt for de skandinaviske lande at fremføre denne klage imod det græske styre, er ensbetydende med, at der øves en ganske alvorlig international pression imod den græske militærjuntas overgreb. Og denne pressionsmulighed havde ikke været til stede, hvis konventionen ikke havde eksisteret. Det er i øvrigt et paradoks, at det 20. århundrede, som på en række områder repræsenterer det hidtil højeste udviklingstrin i menneskelig viden og kunnen, i hvert fald i henseende til teknisk formåen, fortsat giver os de frygteligste eksempler på, at selv de mest selvfølgelige menneskerettigheder ikke respekteres. Den teknologiske udvikling har ovenikøbet muliggjort, at ikke blot vold og tvang i stigende omfang anvendes på nye områder. Vi har også været vidne til udspekulerede manipulationer med den menneskelige bevidsthed i form af bevidsthedsundertrykkelse, hjernevask og anden form for psykisk undertvingelse. Dette sker samtidig med, at krigshandlinger og militærkup og vold og brutalitet forekommer i alle dele af verden. Der er altså bestandig grund til at være på vagt over for alle krænkelser af menneskers frihed. Vi fejrer 20-årsdagen for verdenserklæringen i Amnesty Internationals ramme. Dermed erklærer vi vores støtte til det arbejde, der her gøres for at hjælpe medmennesker, der er udsat for umenneskelig behandling og er straffet alene for deres tro eller deres overbevisning. Lad nu denne 20-årsdag
blive en ny inspiration for enhver til at forstå, hvor dyrebar samvittighedsfrihed er. Retten til frit at tænke, tro og tale. Den ret er ikke noget selvfølgeligt. Den må tilkæmpes, og den må bestandigt erverves på ny af enhver. Af enhver, ja, for frihed og menneskeret er ikke noget, man blot kan vedtage. Det må så at sige komme indefra hos den enkelte. Det hører til frihedens natur, at den ikke kan påtvinges. Hvis vi er ligeglade massemennesker, bliver der ikke meget en forskel på frihed og tvang. Først når vi engagerer os i kampen for frihedsrettighederne, først da bliver disse virkelige og stærke. Erklæringen om menneskerettighederne betyder en overbevisning og et ansvar. En overbevisning om, at et menneske ikke er et dyr eller et nummer eller en maskindel, men er et væsen, der har ret til frihed og sikkerhed. Og et fælles ansvar for, at menneskesamfundene nationalt og internationalt værner om denne ret.
Den skyder og dybet og bryder mod havets bøger, mod havets bøger. Og aldrig mere skal musklerne skælve, i det jeg griber op. Kunne løfte mig op af grøn.
Træet i fængslet og kvinderne. Det er blevet aften. Det har ringet til ro. Kvinderne samlet i rummet i mørket sover endnu ikke. Lagnerne på træbriksene lyser uklart op. Før kvinderne lægger sig, sidder de i en halvcirkel på gulvet som rundt om en usynlig brønd, og de taler sagte sammen, næsten uhørligt. Og selvom de slet ikke rører sig, synes de at bevæge sig rytmisk i en dans fra en klassisk tragedie. Eleni taler ikke. Hun står foran gittervinduet og løsner sit lange sorte hår i fald over skuldrene. En væg, et træ, og morgenen lidt sol over muren. Det træ er vores kalender, vores ven, vores budbringer, vort barn. Ja, også vores mand fra tid til anden. Nej, ikke fra tid til anden, men ofte, meget ofte, vores mand. Med det tager vi del i tiden. Med det tager vi del i bestandigheden og erindringen, og til med i det, vi kalder forandringen og fornyelsen. Dette træ i det tomme, lukkedes midte vedbliver at eksistere. Det vedbliver at være på vagt, at skælne, at svare. Fast bundet, rodfæstet dybt nede for at stige op, delt i fire årstider, skabt til at forene dem med landskaberne. Af og til kaster det for vores skyld blikket uden for muren. Opsnapper stemmen til barnet, der sælger tændstikker. Den omvandrende issælgers råb. Tavsheden hos kvinden, der købte fem roser af blomsterhandleren på hjørnet. Skridtene af en mand, der læser avis på fortovet. For uden så mange forskellige timers farver. Mange farver. Ja, mange i dagens løb. Og stjernerne i løbet af natten. Mærkelige stjerner. Tandhjul, dryadefødder, vågne, rolige dyr. Og skyernes to oksekærrer stansede op midt i månens borgport. Men der boede ingen i månen. Måske sov han blot. Måske han bare lod, som om han sov. Nøglerne hørtes i den store gang. Et hvidt dolkestød i mørket. Det var så enkelt, dette at være eller ikke. Næsten smertefrit. Næsten betydningsløst. Dette enfold lærte træet os. Det er, hvad vi ved. Det er vort blide mod at savne. Vente. Ikke vente. Den tavse glæde ved at ofre, og når de andre glemmer det, eller om de så aldrig vidste det, hjælper en enkel, ydmyg, åben forståelse som en sten i hjemmets mur, som brændestykket i ilden, som ruden i vinduet. Ja, som ruden i vinduet, der beskeden og uden hovmod, selv usynlig, hjælper andre til at se, gør tingene klarere, beskytter mod vinden, beskytter mod kulden, men lader lyset og dermed varmen trænge ind. En tynd, gennemsigtig ensomhed beskytter mod ensomheden. En kortvarig tavshed mellem to bitre ord. Du når at tænke dig om. Det andet bitre ord bliver ikke sagt. Vinden stilner af. Øjet klarer op, det klarer op, stille forståelse, fjern, nærværende forståelse, er vores mest beskedne storhed. Og vi har ikke svært ved at sige det ord, selvom vi forbliver tavse her, holdt tilbage, låst inde, afsondret fra alt det, som sker, lukket ude fra verden. Men træet stirrer for vores skyld, stadig spejdende mod det derude, og sådan bliver træet plantet i os.
I søvnens timer bliver vi ofte stående oprejst, skønt vi længe lå udstrakt på briksen. Vi bliver stående i dette træs stilling. Måske er det sådan, at det ikke ønsker, at vi finder hvile, ikke ønsker, at vi glemmer, ikke ønsker, at vi dør. Uden besvær, uden stolt sind, våger træet over os. Dets tynde grene vokser ud i vore fingre. Når vi spiser, sker det, at et gult blad lægger sig ved siden af brødet. Det er faldet fra Marias hænder. Ingen bliver forundret. Og det er også hændt, at en lille grøn kvist blæst ned fra tante Kostajnas sorte tørklæde, eller at der faldt en hvid blomst fra Ismenes øjne ned i en af messens gryder. Vi forundrede os ikke. Vi skød blomsten til side med skeen og fortsatte måltidet i tavshed. Men nu vidste vi med sikkerhed, at foråret var på vej, at der er mange stjerner til, mange træer, mange mennesker, meget sorg, meget mod bag murene, mange mure bag murene, og meget himmel over murene. Og håbet, håbet, tal ikke, ti stille, ti. Frygt er en usynlig fingers banken på væggen. En edderkop under sammenfaldet blade, en banken. De sømmer et søm i døren. De sømmer den til. Ja, en banken. De sømmer et søm i døren. De vil hænge et søm i døren. Døden. Der, han venter. Fugten vil få sømmet til at ruste. Han venter for, når tiden er inde, at hænge blomsterkranse på døren. Den første dag i maj er nær. Maj er nær. Sømmet skjules af blomsterne, men det er der stadig under blomsterne. Stille, hvordan skulle kranse ellers hænge? Og under kransene er sømmet rustent, blodet mørknet. Det er ikke vor maj. Den maj, som er vor. Den går med lange skridt. Den kommer med trommer, røg og banner, og blodet er mørknet i den skygge, som bannerne kaster. Levende vener forgrener sig i flagene. Et stort lægeme breder sig over dødens skygge. Det her form er en forstavn, der flænger luften. Masten er høj, og rebstigene hængt op i solen. En lugt af hav. Salt og pelargonier. Mærker du ikke den brændende smerte i næseborene? To små halvcirkler af salt. Det er verdens lugt. Den store, uendelige cirkel. Ja, føler du ikke den brændende smerte i næseflierne, som om du kigger solen ind i øjet og skal nyse? Det er flagene. De blafre, som har de åbnet enorme skodder i vinden. Men vi her, vi bag murene, uden flag og bannere, vi i bånd bag murene, forvandler det ubevægelige træ til tusinde bevægelige blade, forvandler hver eneste bevægelse til noget ubrydeligt enkelt, gør den til næsten en evighed. Se, Eleni sidder ved vinduet. Hun stirrer ud. Ser ind i den blå damp, der stiger op fra indhegningens sten. Sagte banker hun med fingeren på vinduets gitter. En dyb lyd. En lille tavs rytme, som er vor. Det er den banken, du hører. Hør. Hør. Lyden løber gennem jernet, gennem stenene. Forårets pulsslag i vener af jern, i årer af sten. En lille hemmelig trådløs sender signalet. Og vi er infiltret i mørkets grene, med albuerne støttet mod stillhedens ribber i nattens fugtighed for at vente på svaret. Men hvilket svar?
for at vente. Og svaret kommer. Snart fra tusmørkets sidste fugl. Snart fra en forekylling, der saver i natten. Snart fra en stjerne, der gentager. Jeg når det, jeg når det, jeg når det. Snart fra et flosset kærlighedsbrev, som vinden pludselig kaster på vejen. Og vi lytter ind i os selv og udad mod verden. Der er en anden tid i tiden med mangfoldige træer og vinduer og med mange dobblede mure. Ja, med mure. Hvorfor ikke? Mure med mange vinduer. Og pludselig lyser dørhåndtaget op som en stor vanddråbe. Og et buklet landskab stråler over dråben. Og midt i landskabet en afpillet hestekæbe. Ti stille. Ti stille. Se, Elenis ryg er en lille høj med små cypresser. En flok får går langsomt op ad skrænten, gør natten hvid. Det er der, stjernerne står op. Det er det, vi venter på. Det er foråret, som kommer på ny. Men hvorfor? Som var det blevet lyst, står vi igen på række, en og en, foran den lysende firkant i muren. Tålmodige, tavse, sammen, som vi plejer, en og en, hver på sin plads, hver enkelt alene. En og en skal vi alle samle lidt sollys i sammenhold, en efter en, mens vores skygger trænger ind over hinanden, krydses over jorden i mørke og lyse ruder, til de forenes i en forunderlig brønd. Over for brønden strækker træet sig atter for vores skyld, og vi tier og lytter anspændt, hører blad efter blad, dertil og endnu længere, og der pipler grønne blade frem i Marias hår. Så mange er vi bange for at blive forrådt, bange for at høre nøglerne ringe i vogterens bælte. Glasset må ikke falde og blive knust mod fliserne. De ord, vi får tav, må ikke blive hørt. Måske er det derfor spurvene hopper så kajtet omkring, når de nu og da lander på jorden. Kvinderne lader sig uden for murene, og inde i rummet var der mange stjerner, og de lyste så stærkt, at Eleni ikke fandt ro. Hun dækkede da sit ansigt med sit lange sorte hår, mens dette mærkelige træ lynede over for hende med alle dets blade i verdens midte, og dets skygge steg op af fængslets mur som en vældig trappe. En hver kunne betræde den og gå op ad den. Og selvfølgelig, det var forår.
preghiera ai santità per Napoli salì, sempre confesi in gira. Amnesty International har fået den gode idé, at de nu i pausen i den nederste foyer nærmest billetkontoret kan få mulighed for at tegne dem som medlem og i øvrigt hente oplysningsmateriale om Amnestys arbejde.